Jeg har ikke råd til sådan luksus. Jeg har ikke råd til sådan luksus. Han har ikke råd til ærlighed. Han har ikke råd til ærlighed. Jeg sætter pris på din ærlighed. Jeg sætter pris på din ærlighed. Jeg sætter pris på dit engagement i sagen. Jeg sætter pris på dit engagement i sagen. Hans opførsel førte til en sag i retten. Hans opførsel førte til en sag i retten. Hans opførsel indikerer en psykisk sygdom. Hans opførsel indikerer en psykisk sygdom. Forskningsresultater indikerer en smitsom sygdom. Forskningsresultater indikerer en smitsom sygdom. Jeg venter tålmodigt på testresultaterne. Jeg venter tålmodigt på testresultaterne. Tilhængere af det nye parti venter tålmodigt på det næste valg. Tilhængere af det nye parti venter tålmodigt på det næste valg. Min far er tilhænger af evolutionsteorien. Min far er tilhænger af evolutionsteorien.